Hej Marley. Så jeg var ude på en gåtur i dag, for jeg har tænkt om dig. Og jeg er lige på en meget smuk plads. Kan du se alle de træer bag mig? De træer med de store gule og orange blade. Så det var bare en dejlig gåtur, for jeg har tænkt om dig meget. Og har lyst til at vise dig dette sted. Fordi det er et sted. Jeg vil gerne komme med dig en dag. Tænk, det er et godt sted til en god tur, Papa og Marty sammen. Fordi bag mig, haha, kan du se? Det er en lille sø. Og på søen er det mange fugle. De her fugle, det er nogle myre. Og der er så mange af dem, og det er så smukt. Og de her store træer, efterårstræer, med gule blade. Og myrerne, fuglene, det sidder ude på søen. Åh, det er sikkert et dejligt sted. Og som jeg har sagt, det er et sted, hvor jeg tænker om dig. Og ind i mine følelser, ind i mine tanker, er du. Jeg går rundt og tænker om dig, jeg kan føle dig. En dag, jeg forestiller mig, at vi kan komme her. I andre steder også. Og gå en god tur sammen. Og kigge på fuglene. Og syge. Og træerne. Så jeg hilser dig. Jeg elsker dig. Og du er dybt i mit hjerte. Du er dybt i mine følelser. Og jeg er her med dig. Jeg elsker dig, min lille skat.